Den 15. september 2018 var en stor dag for Danmarks Jernbanemuseum. Endelig kunne museet præsentere et færdigt resultat af en kopi af Danmarks første damplokomotiv, Odin. Vi står faktisk med et symbol på indgangen til det moderne Danmark, manifesteret med en kopi, man kunne også kalde det, og det gør nogen, en replika af det første lokomotiv på den første jernbane i Danmark mellem København og Roskilde. I 2005 besluttede nogle frivillige at bygge en kopi af Odin. Men der fandtes ingen tegninger eller gode billeder, som viser præcis, hvordan Odin så ud. Men alligevel har de frivillige formået at udarbejde grundtegninger på basis af en lang række lokomotiv- og arkivstudier af 2 engelske specialister. 14 år efter står det nu klar på drejeskiven i Odense. Det er en vigtig historie at fortælle, og det er jo den, vi gerne vil fortælle, og som vi nu kan fortælle endnu bedre end før. Sammen med Odin kan vi fortælle historien om, hvordan det gik fra et trafikselskab med 200.000 rejsende om året til cirka knap 200 millioner rejsende på jernbanerne nu. Så det er jo rigtig meget, der er sket, siden Odin kom til. Hvad er så Odin? Ja, Odin er en kopi. Det er en replika. Og det betyder, at der er indgået en lang række kompromiser for at få det bygget. Kedlen for eksempel skal jo være fabriksfremstillet for at leve op til kravene. Og der er også andre ting, som mange af jer specialister vil finde, når I går rundt og kigger på det. Men der er også andre ting, hvor der ikke er gået på kompromis, og hvor det håndværksmæssige arbejde er helt fremme i første række. Hvis I kigger på bufferne, altså de 2 knopper, der med så må sige sidder forrest på lokomotivet, så læg lige mærke til dem. De er lavet af læder og hestehår, præcis på samme måde, som de var i 1846. I skal også lægge mærke til Patricks smørapparater i messing på sidelokomotivet, som er drejet og lavet fuldstændig fra en klump metal, og så til det, I kan se der. Det er virkelig flot håndværksmæssigt arbejde. Ja. Hvad kan det så? Hvis man omregner det til moderne målestok, så kan Odin levere 125 hestekræfter. Og det vejer 20 tons plus 9 tons til tænderen, når det er driftsklart. Og i samtiden fandt man ud af, at det nok ikke burde trække mere end 10 vogne. Og vi har også testet det her på stedet. Vi har nemlig trukket vores MZ-lokomotiv 1401, som er det største og tungeste, vi har. Det kunne den sagtens klare. Det oprindelige damplokomotiv Odin kom til Danmark i august 1846 som det første af i alt 5 damplokomotiver. Her skulle de så gøres klar til Danmarks første jernbane mellem København og Roskilde, og Odin var igen det første damplokomotiv, som kunne prøvekøre hele banens længde den 20. maj 1847. Indvielsen af banen blev sat til den 26. juni 1847. Selvom det ikke var Odin, som skulle køre indvielsestoget, men derimod lokomotivet Sjælland, så skulle Odin køre som forløbsmaskine for at gennemkøre strækningen, inden selve indvielsestoget kørte med de første passagerer. Heriblandt kong Christian den 8. og dronning Caroline Amalie. Så denne dag var Odin igen den første maskine. Odin nåede at køre 295.714 km, før den blev udrangeret og ophugget i 1876. Således nåede Odin at blive 30 år på banen. Og i dag kan vi nu se en kopi af Odin på Danmarks Jernbanemuseum. Og ved præsentationen den 15. september 2018 kunne man også få en tur med Odin, hvor blandt andet Danmarks ældste personvogn var med. Grønholtvognen fra 1862.
begynder at køre igen. På Danmarks Jernbanemuseum blev der også åbnet en udstilling omkring Odin. Og netop her vil lokomotivet være at finde, hvis man skulle få lyst til at besøge museet. Og det kan virkelig varmt anbefales. Så tak fordi I så med. Husk at give et like og skriv gerne en kommentar til videoen.